Jeg hedder Din, og det her er Jakken Røv. Det gik jo så bedre, end jeg havde forventet, men det er jo ikke sådan det, der er meningen. Det er jo meningen, jeg skal slå. Det er nummer. Det ødelægger så hårdt min pointe, at jeg ikke dør af det her. Det er værre at komme herop, end det er at køre ned. Ja. Hvorfor fuck gør jeg det her, mand? Nå, fuck det. En gang til. Okay, den var så lort. At det var jo meningen, den her den skulle have været til sidst. Fordi jeg havde regnet med at brække et eller andet, mand. Det er det side effects, vi ved ikke, at den venner. Der er ikke noget af det her lort, der gør ondt. Så det ville virkelig være en kort video, hvis det var bare stoppet den her. Men jeg har ikke flere ting at lave. Glem hvad jeg sagde. Jeg fandt så flere ting at lave. Så til med til sidst for at se, hvor sindssyge ting der var. Jeg døde næsten. Eller noget, ja. Hvad fuck var det? Første ting. Backflip. Sideflip. Okay. Hvad nu, hvis jeg laver et eller andet derfra? Sådan nedad der. Jeg laver mere i morgen. Jeg hedder Din Bjerre, og det her det er rygklaskeren. Jeg er Din Bjerre, og det her det er hop.